Du sidder nu med anden udgave af magasinet Passion and Perspectives in Sport i hånden. Udgivet af House of Performance, og hvad er det så, vi gerne vil opnå med at udgive dette magasin? De to ord fortæller jo alt om det, så lad os lige dvæle et kort øjeblik ved betydningen af de to ord. Ordet passion og ordet perspektiv. Passion er et udtryk for to modsatrettede poler, dels energien og drivkraften, der ligger i kærligheden for noget, men samtidig også den lidelse og den besættelse, det kan betyde, når man er så forelsket i ting. Det har jo en kæmpe stor styrke at være passioneret, men nogle gange kan det jo også drive til en ondskab, der faktisk gør ondt, når man ikke kan se tingene lykkes. På den anden side har vi ordet perspektiv. Perspektiv er et udtryk for den her dybde, der kan være i ting, de vinkler, der kan være i ting. Meget ofte ser vi jo børnetegninger, der kun er to perspektiverede, en streg ned og en streg hen. Men lige pludselig, når malere, kunstnere og vi andre kan se perspektiv, dybden i tingene, så åbner der sig noget nyt i rummet, noget nyt i huset. Og uden det rent faktisk er tredimensionelt, opleves ting tredimensionelt. Det er lige præcis de to ord, vi også har lagt vægt på i magasinet, i den udgave, du sidder med. Der er 3 spændende artikler, som hver især bærer præg af passion og perspektiv. Og jeg vil henlede lige ordene kort på den første. Artiklen om fremtidens træner. Der er jo ikke noget nyt i at være træner, og en træner er i den grad passioneret. Jeg har for nylig været til Ove Petersens 60-års fødselsdag, og her viser det jo, hvor meget passion betyder for fodbold. Men samtidig også interessant med de perspektiver, der ligger i trænerens nye måde at arbejde på, hvor han ikke bare er en fodboldtræner, men også en leder, en mandskabsbehandler, og i høj grad også skal tænke kommercielt på vegne af klubben og sig selv og sit eget brand. En anden spændende artikel handler om hele det mentale fokus, der er i erhvervslivet og i sportens verden. Vi ved alle sammen, at når vi er passionerede, så kan der blive drevet rovdrift på vores følelser og vores oplevelser. Men samtidig, når vi kan finde den balance i ro og robusthed, så kan vi faktisk lykkes rigtig, rigtig stærkt med vores præstationer. Men det kræver træning, ikke bare muskler, også af den mentale styrke. Der er nogle spændende perspektiver i, hvordan den mentale styrke gør os mere robuste til at klare udfordringerne. Og den sidste artikel løber helt tilbage til, da de første hovedsponsorater blev tegnet, de første virksomheder fandt ud af at bruge sporten til at markedsføre sig. Og her tegner vi en artikel, der handler om hovedsponsoren og hovedsponsorens død, kontra det med de nye partnerskaber, de større partnerskaber, som sportsklubberne kan indgå med virksomheder. Det er nye perspektiver på måden at se, hvordan man driver sit salg og sit partnerskab med virksomhederne. 3 spændende artikler, der er flere, du kan læse imellem. Jeg håber, du modtager magasinet og får en masse ud af din passion for sport, forretning, business, performance, og samtidig også kan se en masse spændende nye perspektiver. Vi håber at møde dig derude i sportshaller og på arenaer, og hvor det nu kan være. God fornøjelse med magasinet.